Man må ikke lyve for børn. Det holder jeg på. Og jeg har været lærer i rigtig mange år, og det er en vigtig ting for mig. Man må ikke lyve for børn. Så for år tilbage, så havde jeg mit barnebarn, Sofie, 4 år, på besøg, og vi var ude at gå tur. Og pludselig siger hun, hvad laver de der hunde, mormor? Og jeg kigger, og så 2 hunde, der står og parer sig. Nå ja, De laver hundevalpe, Sofie. Det synes hun godt nok var spændende. Wow. Og så gik snakken ellers med, hvad så, og hvordan laver kattene børn, og jeg fortalte hende, at når vi kom hjem, så kunne vi se det hele på internettet. For man må ikke lyve for børn. Så vi kom hjem, og vi kiggede på internettet, og vi så, hvordan kattene parrede sig og lavede kattekillinger. Og hvordan så med fuglemormor i år, Sofie. Og da man ikke må lyve for børn, så fandt vi også noget med fugle, der lavede fugleunger. Og hvordan så med, og man må ikke lyve for børn, og vi fandt det hele på internettet. Og kan man også finde, hvordan? Ja, det kan man godt, Sofie. Og så fandt vi det. Til sidst så siger Sofie, mormor, kan man også finde på internettet, hvordan menneskene laver børn? Nej, Sofie, det kan man ikke. Men skal vi ikke gå ud og få en is?